her er Mathilde, og det er min modulopgave 2D. Her der skal jeg udlede renteformlen Kn lige med K0 gange 1 plus R opløftet i N. Jeg skal vise, hvordan man bestemmer K0, R og N, når man kender de andre parametre. Og jeg har sådan set egentlig bare taget en af opgaverne fra modulopgaven, den skriftlige del. Og så prøver jeg bare at finde de forskellige. Det her det er sådan set, hvad vi har fået at vide der i modulopgaven. At vi har en startkapital på 250, det vil sige K0 er lige ved 250. Og så har vi 1 plus R, det vil sige at renten det er 0,04. Og så har vi N, der er 5, og det vil så sige, at N det er hvor mange år eller måneder. I det her tilfælde er det så år eller de penge vi sat ind i banken har stået og trækket renter. Her der har så bare lige regnet ud, jamen at alt det der, det giver så 304.163,23. Nu skal vi finde R, og så lader vi så derfor som om, at vi kender Kn, K0 og N. Og så for at finde R, så dividerer vi de to startkapitaler med hinanden, sætter det over på den ene side lighedstegnet, sætter det her over på den anden. Og så for at få 5-tallet ned, så skal vi så tage kvadratroden af resultatet af de to. Og 1 plus R så minus, så vi sidder bare med 1 på begge sider, og det vil så sige det her minus 1. Så finder vi lige vores lommeregner frem, og så gør vi egentlig bare det, at vi siger den her, så sætter vi et 5-tal heroppe, og siger 304.163,23 divideret med 250.000. Indsætter vi det og siger minus 1. Sådan set. Ja, og så må vi sådan set resultatet 0,04. Og det er så svært at tjekke, men nu ved vi jo så ligesom, at det er det var, så det er jo sådan set rigtig nok den måde, vi har gjort det på. Så nu skal vi finde N. Og nu lader vi så som om vi kender N, vi kender så alle de andre. Nu har jeg skrevet R her, men der skal jo egentlig bare stå 0,04, fordi det er det, vi lige nåede frem til. Og der, jeg kunne i hvert fald ikke finde nogen måde, man gør det på, udover at man egentlig bare prøver med nogle forskellige. Nu ved vi så, det er 5, men lad os prøve med nogle forskellige parametre og se, om vi kan nå frem til det ved at gætte os frem. Så siger vi bare 250, fordi det er vores startkapital, gange det med 1 plus 0,04. Og så prøver vi at opløfte det hele i i 3. Nej, det er ikke helt nok, fordi vi ved jo sådan set, at vi skal finde 304.163,23. Og her der har vi kun 281.000, så prøver vi med et 4-tal, se om det fungerer med 4 år.
Det er stadig ikke helt nok til 292.000. Men vi nærmer os, vi kan prøve 4,5 og se om det sker noget der. Stadig ikke nok. Så prøver vi med 6, fordi vi tænker, at vi skal bruge meget mere. Okay, det var så for meget. Lad os prøve her. Og det passer også sådan set. Med 5. Og på den måde så ved vi ligesom, at vi skal have et 5-tal. Så prøver man jo bare at ramme den rigtige kapital, fordi vi kender jo alle de andre parametre, så vi ved jo, at vi skal nå op på 304.000. Ja, så det er i hvert fald så, man gør det. Så skal vi finde K0, og den kender vi jo sådan set også, det er jo 250.000, men nu lader vi igen, som om vi ikke kender til den. Så starter vi med at sige 304.163,23 er lige med K0 gange 1 plus 0,04 opløftet i 5. Det skal vi så have sat om på, vi skal så have sat K0 for sig selv, og det gør vi egentlig bare ved at dividere det fra den her side med det på den anden side. Og så prøver vi egentlig bare lige at gøre det. 304 163,23 divideret med 1 plus 0,04. Vi kender alle de her parametre fra de andre, så opløfter vi det i 5 og ser hvad der sker. 250.000. Så det passer sådan set meget godt. Og på den måde har vi så fundet vores startkapital, vores hvad kalder man, tidsregning, altså hvor længe, vores år, måneder, dage, hvad det lige handler om med den opgave, og vores R, som er vores rente, og så ja, KN, som er vores slutkapital. Og det var sådan set egentlig det, jeg havde, så tak fordi du gad at se det.